Så jeg har trin 1, 2 og 3 i glykolysen, og der, har vi det første trin, som er hexoinasen, altså det er det enzym, vi bruger, ja. Og her er reaktionen simpelthen, at vores glukose, den går ind og bliver til glukose 6-fosfat, og den, det vil sige, at glukosen kommer ind i cellen, og hexonasen tilføjer en fosfatgruppe fra ATP'en til glukose. Og det bliver så til produktet, som vil være glukose 6-fosfat. Og det er vigtigt, at det ligesom låser glukosen inde i cellen, så sørger for, at det ikke falder ud, eller at der kan gå noget galt under det. Og så gør den egentlig den mere reaktiv, så den også kan bruges i resten af glukosen. Så trin 2, der har vi fosforglukose isomase, og den kort sagt så ændrer glukose 6-fosfat til fruktose 6-fosfat, så molekylet bliver klar til næste trin i glukosen. Altså har vi en reaktion af, at frugtglukose isomerase omdanner glukose 6-fosfat til den femkantede form, altså som før var den sekskantede form, altså at aldose, så bliver omdannet til et femkantet form, som vi så normalt vil kalde for en ketose. Den specifikke her er så kaldet fruktose 6-fosfat, F6P. Okay, trin 3, det er fosforfruktoinasen, eller PFK1, altså det er det hovedenzym. Reaktionen vil være fruktose 6-fosfat, som bliver til fruktose 1,6 bisfosfat. Og det sker ved, at PFK1 tilføjer en fosfatgruppe fra ATP'en til kulstof 1 på fruktose 6-fosfaten. Og her bliver produktet så til fruktose 1,6 bisfosfat. Og det her det er et rigtig vigtigt trin, da det er regulering i glukosesystemet. Den kan både hæmme eller stimulere glukosen, afhængig af hvad cellens energibehov er, og på den måde sørger den ligesom for at styre det. Og så bliver den så klar til at blive delt i tre kulstofmolekyler i det næste trin, vi så kommer til. Jeg kunne godt tænke mig at forklare trin 4 til trin 7 i glykolysen. Det var de trin, jeg har. Så det første af de trin, jeg har, altså trin 4, det er spaltning af fruktose 1,6 biofosfat. Vores hexose, altså fruktose 1,6 biofosfat, som vi har dannet op til det her punkt, spaltes og omdannes til de to trioser, glycerol-aldehyd 3-fosfat og dihydroxyacetone-fosfat. Denne proces katalyseres af enzymet aldolase, og de her trioser, det betyder bare, at de har 3 carbonatomer. Altså det er en monosaccharide med 3 carbonatomer i. Og så i 5. trin her, det er omdannelsen af de her triose, eller den ene af vores triose, dihydroxyacetone, til glycerol-aldehyd 3-fosfat. Det gør så, at begge trioser er isomerer med hinanden, hvilket betyder, at de har samme molekyler, men anderledes strukturer. Den proces katalyseres af triose-fosfat-isomerasen. Yep. Herefter så går vi videre til 6. trin, som er tilføjelsen af en fosfatgruppe, altså fosforylering. Her under 6. trin tilføjes der fosfatgruppe til glycerol-aldehyd 3-fosfat, samt fraspaltes der 2 hydrogenatomer, som kobles til koenzymet NAD+. Denne proces katalyseres af enzymet glycerol-aldehyd 3-fosfat,
dehydrogenase. Og så til sidst når vi til 7. trin, som omhandler fraspaltningen af den her fosfatgruppe. Det hedder nu defosforylering. Herunder så fraspaltes der en fosfatgruppe fra begge trioser, og samtidig dannes der ATP, hvilket gør, at den ATP, vi har brugt indtil videre, den bliver så, der bliver, når vi er i negativ, så kommer vi op til positiv, fordi der dannes 2 ATP, og der er blevet brugt 2 ATP, så lige nu er vi ved netto 0. Og denne proces katalyseres af enzymet fosforglyceratkinase. Yes, tak. Jeg skal fortælle om delprocessen 8, 9 og 10 i glykolysen. Vi starter med stoffet, det nydannede 3-fosforglycerat, som enzymet fosforglyceratmatase, som matase er typisk en enzymgruppe, som kan katalyserer flytningen af atomer inde i selve molekylet, som der er sket her, hvor at der er flyttet rundt på fosfatgruppen og H-gruppen, hvor det bliver så til 2-fosforlycerat, eller bare fosforlycerat, fordi placeringen vil være på carbon 2 nu. På det næste, der sker, er, hvor at den nye triose, vi har fået, hvor der bliver dannet en dobbeltbinding til en af C-atomerne, og der imens den her proces bliver der fraspaltet vand så. Hvor hele den her proces bliver katalyseret af enzymet anulase. Ja, den sidste delproces, hvor vi har triosen, hvor så fosfatgruppen bliver fraspaltet til ADP, så det kan lave en ATP-molekyl. Og vores slutprodukt bliver så selvfølgelig pyruvat. Den her proces bliver katalyseret af enzymet pyruvatkinase. Så selvfølgelig under anaerobe forhold, så vil pyruvat så blive omdannet til laktat af enzymet laktatdehydrogenase, hvor der skal bruges NADH+, hvor det bliver lavet om til NAD, for den skal bruge de der 2 hydrogener til at sættes på for at lave laktaten. Men igen, det her sker kun under anaerobe forhold, hvor den skal ind i mitokondrien, men der er ikke nok ilt til stede, til den kan gøre det. Hele den her sidste proces, hvor den bliver splittet op i 2 trioser, sker 2 gange, fordi vi har sjovt nok de 2 trioser. Ja, her kommer der til at være billeder.